Den her video vil jeg snakke lidt om konfidensinterval for p i binomialfordelingen. Man kan også sige, det er en konfidensinterval for sandsynligheden for succes, eller for andelen af et eller andet, eller en procentdel af et eller andet. Det er mere en teoretisk video, det her, hvordan man kan regne ting ud i hånden, og hvordan formlen ser ud, og hvad krav vi skal stille til en stikprøve for eksempel. For at se, hvordan man gør i kast, så skal du have fat i en anden video. Godt. Så. Vi starter bare lige med nogle eksempler her på, hvad kunne man bruge de her konfidensintervaller for PT? Jamen det kunne være for stor en procentdel af stemmeberettigede danskere vil stemme på Socialdemokratiet. Så noget med meningsmålet kan man bruge den til. Noget med, hvor mange der er venstrehåndet, eller hvor mange der har ikke diagnostiseret sukkersyge, eller noget med procentdel af en produktion af en eller anden bestemt vare, som har fejl. Så alle sammen ting her, der er binomialt fordelt, og det er jo noget med, at der kun skal være to valgmuligheder, en succes og en fiasko. For det binomialt fordelt, så skal det være uafhængige af hinanden forsøgende, og så skal vi have den samme sandsynlighed for succes hver gang. Så for eksempel, hvis vi tager her med fejlene her i en vare, så skal der være samme sandsynlighed for, at der er fejl i en vare hver gang. Det skal ikke ændre sig. Så er det binomialt fordelt, og så kan vi bruge de her konfidensintervaller for en andel eller en procentdel. Den her sandsynlighed for succes plejer vi jo at betegne med p. Nu bruger vi noget data fra en stikprøve til at lave et skøn for vores p. Sådan en estimat. Så derfor så giver vi den lige en hat. Så det p-hat, det er vores skøn for den her sandsynlighed for succes. Vi kører videre til et eksempel her. Nu er det sådan en meningsmåling. 1400 mennesker er blevet spurgt, hvilke parti vil du stemme på, hvis der var valg i dag. Og det er så mange svarmuligheder, men hvis man lige afgrænser sig til at spørge om, eller bare lige til dem ud, der vil stemme på Socialdemokratiet, så har vi jo en noget, der bliver valgfordelt med, der er succes, hvis de stemmer på Socialdemokratiet, og fiasko, hvis de ikke stemmer på Socialdemokratiet. Godt, vi ved ikke, hvor stor en procentdel af alle stemmeberettigede, der vil stemme på Socialdemokraterne, men ud fra den her meningsmåling kan vi lave det her skøn for hvor mange der vil stemme på Socialdemokraterne, hvis der nu er valg i dag. Så vi tager bare antal der stemmer på S og stemmer på Socialdemokraterne, og så dividerer vi med stikprøvestørrelse. Så antallet af succeser divideret med stikprøvestørrelse kan man sige generelt, og der var 308, der stemte på S, og 1400, der var spurgt i alt. Så det giver 0,0, eller 0,22. Det vil sige, at skønnet siger, at 22% vil stemme på Socialdemokraterne for den her meningsmåling. Så det vil være spændende at så se, hvor meget det her det vil variere. Så vi kan lave sådan en konfidensinterval på baggrund af det skøn her. Inden vi lige går i gang med formen for konfidensintervallet for den her p-hat, så skal vi lige stille nogle krav til vores stikprøve. For det første, så skal vi have 30 eller derover adspurgte i vores stikprøve, så det her n skal altså være større end lige med 30. Derudover, så skal der være mere end 5 personer på hver af svarmulighederne. Altså enten 5 personer på succes eller på fiasko. Eller derover. Så hvis man kun har antallet adspurgte og så sin sandsynlighed for succes givet, eller sin p-hat givet, så kan man lige gange de to sammen, og så skal man altså få et tal, der er større end 5, så har man, at der er mere end 5 succeser. Og hvis man vil sikre sig, at man har mere end 5 fiaskoer, så tager man så lige den her modsatte sandsynlighed, kan man sige, gange sammen med n, og så skal man også få et tal, der er større end 5. Så har man sikret sig det her krav. Vi kører videre til vores sætning til at regne det her konfidensinterval ud. Hvis man har noget, der er binomialt fordelt, det er jo det, man lige skal sikre sig, det er, så finder man først det her skøn over sin sandsynlighed for succes. Det var det, vi gjorde lige før med Socialdemokraterne, så vi tog antallet af succeser her, x, og så dividerer vi dem med stikprøvens størrelse. Den finder man lige først. Så kan man lave det her konfidensinterval 1 minus alfa gange 100% konfidensinterval ved hjælp af den her formel. Og
Det er så grænserne i intervallet, man regner ud ved hjælp af den her formel her. Der er nogen, der godt kan lide, at man lige skriver det mere op som et interval, så det er helt tydeligt, at det er et interval. Det man gør, det er, at man tager den her behat, man nu har regnet ud, og så laver man den første grænse ved at vælge minus her. Og så den her set, den kommer lige ind på bagefter. Hele det her, det hænger sammen. Det er en konstant. Det er bare sådan en tabelværdi, man slår op. Og her skal man jo bare bruge sit p, som man kender, og så skal man bruge stikprøvens størrelse. Sådan. Så finder man den ene grænse til intervallet, og så laver man bare den anden her, det er så den, hvor der er plus. Så man får en formel sådan her. Sådan. Godt. Så dem regner man ud hver for sig, og så har man sit interval. Det her sæt 1 minus alfa halve, det er sådan en tabelværdi, som man kan slå op. Den kommer egentlig fra sætning 3, tror jeg. Så alt efter, hvad signifikansniveau alfa man vælger, så har den her sæt en forskellig værdi. Og alfa, det var jo noget med konfidensintervallet at gøre, så hvis man siger 1 minus 0,1, det giver 0,9 gange 100, så får man et 90% konfidensinterval. Hvis man sætter 0,05 ind her, så giver det her 95%, og 0,01, så vil det give 99%. Så det er de her tre slags intervaller, vi kan lave. Yes. Vi kører videre med vores meningsmåling, og så prøver vi lige at bruge den her formel på den. Så vi har fået til opgave at lave 95% konfidensinterval på, hvor mange der stemmer på sociale. Og det er et 95% interval. Det betyder, at vores alfa der, den bliver 0,05. Så vi kigger i vores tabel der for før, så den her z-værdi, går lige tilbage, den giver 1,96. Sådan, så har vi styr på det. Og så lige fra et par slides siden, der havde vi 308 divideret med 1400. Det gav jo så vores skøn på de her 22%, der var stemme på S. Og ja, så havde vi en meningsmålingsstørrelse, der var 1400. Det var alle de værdier, vi skulle bruge. Så nu putter jeg bare dem ind i formlen der. Smider den bare direkte herind med 0,22, og så den der konstant, og så kvadratrodstegnet her. Jo, hvis jeg ikke skriver formlen op for det, så jeg indsætter i min formel. Over 1400. Sådan, og så er den anden grænse her, sådan, og så regner jeg bare det her tal ud på lommeregner først, så får jeg 0,1983, sådan, og så tager jeg taster det ind på lommeregner bagefter, og så får jeg 24, sådan. Så det er mit konfidensinterval for, hvor mange der vil stemme på Socialdemokratiet. Og måden man ligesom fortolker det på, det vil sige, at der er 95% sandsynlighed for, at Socialdemokratiet får mellem de her 19,83% af stemmerne og 24,17% af stemmerne. Og en forholdsvis stor spænd her. Altså, hvis man vil have det her konfidens, konfidensinterval lidt mindre måske, så kan man lave en større stikprøve. For det vil gøre, at det her tal, hvis det her tal bliver større, jamen så bliver hele brøken her mindre. Det vil sige, hele det her led bliver mindre. Og det er det her led her, der gør, hvor meget vi bevæger os væk fra vores skøn. Så hvis det her det bliver mindre, så bliver afstanden mellem de her to også mindre. Det her bliver også spændende. Så på den måde har stikprøven størrelse også indflydelse på, hvordan intervalbredden bliver. Yes, det var det.